Ved du, hvad jeg skulle have gjort? Du må lige sætte bolden der, og så presser den med pinden. Er det rigtigt? Nå, det gør det sådan her. Nu er der Sådan nu. okay, her. Oh shit. Det bliver festen det her. Kom nu, Frederik. Go nu! Kom nu! Den er god. Holy fuck! Okay, drengen, det bliver fucking godt det her. Det stikker helt af for mig. Det stikker helt af. Motherfucking! Fuck, der røg det i busken.